Jeg siger American Grill. Ronny siger. Og Ronny? Tomat. Okay. Desværre er I alle sammen forkert. Det er sur creme og løg. Fordi vi bor i Danmark, bold! Ej, hold din kæft, Kasper! Det giver dig, hvad fanden. Det er godt, Kasper, du siger fra. Ja. Ej, i går, Philip, da vi spillede på Oregon. Så, hvad hedder det? Og det var ikke sjovt. Han var så broken, ham her. Op, når du så på attic, og skal den vej igennem, så har han pre-placed en C4 lige i hjørnet, så hvis, når du starter med at lave Maverick, den der streg hen, så du kan stå ned på trappen og skylde igennem. Ja. Er noget kun at tegne, du ved, lige nok til, at den der eksplosion kunne gå igennem hullet, før han smækker den af, og jeg kunne bare ikke høre den. Ja. Det er så bare du... klak. Så kan du lære det. Jeg spiller også en meget kreativ nummer, kan du huske det, Ronny? Ham der på Clubhouse, der bare var fat svag, simpelthen i helvede. Ja. 20 sekunder igen, sidder udenfor, ligger og droner med diffuseren. Jeg er sej, så tænker jeg, så løber den, så løber han direkte ind i en tårn, så dør han til den. Dybe fandt 8 sekunder igen. Jeg kan ikke se problemet. Insertion in 10 seconds. Vi har en mossy ovenpå et eller andet sted. 5 seconds before. Men jeg går efter nord. Han er noget øst ovenpå lige nu. Okay. A bomb must be located and defused. Han vil tilbage. Ej, vel, rammer jeg stolpen. Hvad fanden? Haha. Bøsrøm. Bold, der sidder egentlig der på penge. By the way. Haha. Undskyld, Røn, det er ikke sjovt. Victor? Nej, han er flyttet. Nå. Fændt. Black controller, der er en anden, der står på noget, så ser vi igen. Åh, vi skal lige have min drone. Lige om bag, hvad? Nu ser jeg nu. Prøv at se, så jeg lige rundt om hjørnet. Gå tilbage. Der er en om, der er to ovenpå. Det er nu sydøst af hjørnet. Fuck, han rammer godt ham der. To over der, Philip. Shot one, go live! Ja, må de også gøre. Jeg kan se det. Det er sikkert set en drag. Okay, jeg kan se en lige nu. You located a bomb. Der er ikke 2 C4 endnu. Der er god indtil videre. Der var en bag ved mig. Der var en bag ved mig på lang gang. Lang gang. Må jeg prøve? Han er hoppet ned. Loading new mag. Okay. Jeg går ind og åbner væggen. Har du min drone på nord, bold? Ja, det kan jeg godt have nu, ja. Jeg kan bare godt forestille mig, at han roterer den. Han er nede under. Han tog den drone på. Det er jæger. Jeg har en heroppe. Nu er der fjerne nordside clear. Philip, han står her. Ping 4. Bare spray den væg der. Har ping om. Stå ikke bag væggen. Kom ud bedre værelse. Han er bedre værelse nu. Ronny, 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 sammen. Hvad skulle jeg sige? Godt. Ja. Nu også et breachet. Ja, 45 sekunder, drenge. Ja. Det er smokes. Der er en inde ovenpå. Fik du om, Ronny? Fik ham ovenpå, fik ham ovenpå. Fuck, han er bare lige på lige der. Planker jeg, okay? Ja, jeg tog lige... Jeg kørte droner, så jeg droner. 30 sekunder, drenge. Han kan ikke sidde ind til højre, han kan ikke sidde ind til højre. Han sidder langt. Højre side, højre side, højre side, højre side, langt højre side. Han sidder der, Kasper. Ronny, hvor er du på vej hen med så lidt tid tilbage? Jeg er på vej den anden vej. Ja, Ronny, for helvede, hvor mange gange... Du simpelthen nogle gange, ikke? Så har du synes nogle hjernedøde idéer med det der Flores, at du med 15 sekunder igen tænker... I stedet for at hjælpe Kasper, som skal ind og pla... Nej, Ronny, lad nu være. Bare indrøm, det var dumt. Okay. For fuck's sake, mand. Undskyld, daddy.
Jamen altså, det er bare så hjernedødt. Hvor mange drone kills fik jeg i går, Philip? Jeg er da lige glad derfor. Prøv at, du er ligesom bold nu. Selvom man laver en fejl, så er det åbenbart, ja, så fordi man engang har gjort, bare fordi man engang har gjort noget godt, så er det som om, amen, så er jeg undskyld for fejl. Nej, så skal man lige hive sådan, amen, for 7 uger siden, der gjorde jeg noget godt. Jeg er da røv, pis, hammerne ligeglad, om du gjorde noget godt for 7,5 uger siden. Du er en idiot nu. Ja, ja. Kasper? Problemet er stadig, at du immigrerede til Danmark. Jeg er det ikke godt, vi snakker om. Ja, det havde jeg også sagt. Bold, ja, immigration... Født i Guldborg. Bold, immigrationskontoret er ikke der, hvor man bliver født. Det er altså ked at sige. det kan godt være, at det er de biler, jeg er det ind, men altså... Det er ikke sådan, det fungerer, desværre. Nej. Det kan Kasper nå, snakke. Nå, sige noget, Bold. Ja, jeg er bare sådan lidt brugt over, fordi det er mig, der skulle have skylden. Bare hvorfor jeg skulle sådan bussen der. Jamen, det var din skyld, at jeg spillede dårligt. Det er rigtigt. Hvad, hvis de roamer lige så meget som før, skal bare løbe direkte ind, eller? Hvor er direkte ind? Bare er det igennem Dragon? Noget. 5 seconds to go. Ja, eller igennem Dragon. En af stederne. Vi har en jæger, der er spawn picker. You've located a bomb. Ping it. Make your way to its location and okay. Defuse it. Det er Dragon lige på zone over igen, men. Jeg er på vej herovre nu, okay. Jeg kan ikke se noget. Ikke nede i hvert fald. Han er gået. Han løber. Ah, han står bag... Han løber ovenpå. Reloading! Cover me! Nu skal vi vide, om man vil gøre, drenge. Nord. Ja. Han eller hvad? Han må stå på trappen ud eller andet sted. Mason and Seclair, Philip. Jeg tror lige frem. Sidder en op, sidder en derop, sidder en derop, Kasper. Herop. Yep. Så bare over. Locker room er clear, Philip. Ja, jeg synes jeg bare hører en. Det er nok over mig. En her på trappen med ping 4. Står halvvejs. Den står helt op nu her. Og lad dig bruge systemen her ved café. Spray den væk der, drenge. Spray den væk. Han op og ned. Det er bandet. Der kan sagtens åbnes en nord, by the way. Ja, men vi har en hernede. Banen er hyggelig, så på. Jeg tror, jeg har en inde på badeværelse. Badeværelse, ser du? Ja, jeg tror det. Jeg har oplevet en lidt. Jeg kommer op over dig, Kasper, lige om lidt. Ja, der var en, der prøvede at snige sig op bagved os. Der er nogle lortehuller, jeg fik lavet der. Der står en her af ping 4. Ja, jækker her. Stadigvæk. Hvis man troede, I fik ham. Husk, der er åben bag dig, Philip. Var han nede, eller hvad? Ja. Jamen, han er inde i... Jeg har, hvis han løber ud, Philip. Hvor der? Det er en i hjørnet. Skal jeg smoke et eller andet? Ja, du må gerne smoke, så jeg kan komme ind. Oh, du kan jo alt, der kan åbne sig noget også. Fanden der. Ja, det er skund mere. Bomb defusion initiated. Okay. Fødderbold. Kommer gang. Er tæt på. Næsten. Foran sidst. Ja. Bare vent, Ronny. Han gør ikke noget. Gør nu. Godt. Yes. Fuck, han skød på, han skød på mig ham der til gengæld. Er du så færdig? Både skød og skid. Ja. Det gjorde både ondt, og det lugtede. Granater er simpelthen en fantastisk ting, mand. Det er jo egentlig nogle gode huller, du har lavet, Kasper. Man kunne lige kaste ind over. Ja,
Det er irriterende, at jeg stod på... skulle løbe ind med. Nej, jeg stod på... jeg troede, jeg stod på en sej head glitch. Det gjorde jeg bare ikke. Jeg tænkte, fedt mand, head glitch mand, så kan jeg bare stå hernede. Så sagde det bare... doink! Er du så færdig, mand? Men, det skulle de ikke have noget af. I skal være lidt hurtigere til at reagere på kaldene. I kunne have fået gratis kill op der ved café, der I gik ind. Da vi gik ind? Ja, jeg sad og havde penge ham deroppe på den der gang der, så jeg skulle skyde væggen. Jamen, vi kunne ikke skyde den inden for caféen. Fanden kan I det der? Den sidder på den der gangbro i nagt, det var helt lort. Altså, jeg anede ikke en skid af, hvad du snakkede om. Ja, fedt. Men man kigger på pengene til at starte med, og så skyd i den retning. Jeg har ikke nogen penge. Jeg har ikke pengene med. Altså, hvad? En gang imellem, så er det ikke så præcis, som en kald, altså. Ja, men jo. Du... det var fucking præcis. Ronny, jeg vil gerne give dig ret. Hans penge ser ikke de mest præcise. Men når manden siger, at han sidder her og skyder her, så skyder man. Ja. Men de spiller med Valkyria. Og Mossy. Your drone has found a bomb. Proceed the bomb's location and defuse it. No. Går vi ind fra øst? Ja, lad os gøre det. Der er ikke set nogen mute eller noget, vel? Nej, ikke lige nu. Reload! De har Valk. Ja, det er bare skabt 4 C4, så... okay, han er bare inde. Sygt. Kan ikke se noget lige oppe, Dragon. Jeg går også med ham der. Destinations er... clear. Du kan få din drone igennem af overfield, hvis det er. Jeg hjælper ham. Jeg klarer rotation til break room. Du kan bare åbne direkte til den. Ja, okay, jeg står rimelig skidt forhold til, at du er gang i der. Oi. Helt ude på arkade. En. Måske. Du har hjertet smuk! Ude på arkade igen, Måske. Der er han. Nej, han stod der. Jeg ved ikke, hvor vi den sidste er. Nej. Nej, jeg løber ind på B. Jeg står i op og okay. Hvorfor kan jeg ikke løbe? Jeg kan ikke gå igennem der. Nej, jeg hop eller bug. You have dropped the diffuser. Han er i break room. Død. Helt sød. Han kan ikke rotere ud. Han er lidt ramt. Godt, Kasper. Jeg skød hende i numsen. Hvordan fuck? Kan I ikke vide, han er der? Jeg har stået og stirret derinde, og der er bare ikke sket noget. Der har ikke været noget lyd derinde, han har bare siddet stille. Hold kæft. Jeg tror, hun har siddet og kigget på sin kamera. Bare så glod på og så laver en fuld run i sådan... ej, drenge, hvorfor er I alle sammen døde? Wow. Jeg blev også, jeg fik lige en madkast der, og der lige blev åbnet op lidt for... Må du flytte dig? Jeg tager kite. Okay, der bliver bare lukket af nu. Jamen det er fint nok, så han stopper droner. Ja. Ja, jeg tror ikke du skal regne med, at han bruger den til at stoppe droner. Det håber jeg fandme med sådan et. Det skal du ikke regne med. Bold! Ja. Bold, se, nu kunne du have spillet Mossy bold. Ej. Du er simpelthen så ego-kører, mand. Det er helt vildt. Min løg er blevet lange, altså. Hold nu kæft, mand. Du er grønlænder, du har ikke nogen løg. What? Du bliver kastreret med guldøl. Man får lige sat løgene ned i sådan guldøl, og så drejer de sådan lidt hårdt rundt. På Grønland, der er barndåb. Det foregår ligesom, når vi indvier skibe. På Grønland, der er det så bare en guldøl, der bliver tyret ned i skridtet på et barn. Kasper, du tager nordvæggen. Ja. Wow.
Håber ikke ham, da han løber, fordi jeg skyder løb. 10 seconds remaining. Position device. Six on the EDS line of fire. Down to 5 seconds. Well. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Hi. Men Bold, hvorfor har du ikke lavet huller i bunden? Det er det ikke blevet bedt om. Altid, altid. Jamen her, er det lige meget? Nej. Der kommer noget helt nærmere. Så Ronny, kan du høre noget? Nej. Der kom noget der. Jeg synes, jeg kører skyde på en ud ved Dragon. Der er nogen café. Har der en nævner der? Strækken, jeg har lavet positioner til jer ovenpå. Ja, med. Mag chase! Tæt på mig, Philip. Jeg bliver spottet. Han bliver spottet der også. Ej! Hvilken side? Jeg er jackal tracket, så jeg bliver skudt op fra... Ronny, du kan jo se på killcamet for helvede! Jeg sagde, jeg ved det ikke! Nå, så kig dog! Sig noget, jeez. Nå, de har ovenpå. Jeg halvtukker dig, hvis du går ind foran mig. Jamen, det er fordi, jeg bliver jackal tracket, så må du tage flytten lidt. Ej, jeg vil have skidt. Ja, I har en jackal, han kommer herude på jeres nordside lige nu. Jeg kigger ikke den vej igen. Der er på fødderne. Ja, op over, ja. Har du så fire, Kasper? Så lige Kasper. Ja. Det jeg spørger. Bare pas på, at de ikke får taget vores Kate. Godt, Kasper. Bish. Har de fået Kate'en? Nej, det er de ikke. Godt. Jeg tror ikke, de ved, hvor den sidder. Har vi stadig væk en kamera eller derovre? Ja, ja. Ja, ej, har det. Der var en herude omkring, der gik en gumine. Jeg caller for vores mate. Det var ovenpå. Nå. De er ovenpå, ja. Ovenpå på café. Her om lidt kan østdøren blive smukket til hele tiden. Så skal jeg holde øje med vestsiden. Ja, jeg kigger vest. Fuck, jeg kan ikke sidde nogen steder lige nu. Så... Ej, de smadrede det vildt. Nest ready to knock up! Reload and cover me. Okay, her. Vest. 10 seconds to go. Ja, vest. Han crouched, jeg kan ikke få ham. 5 seconds remaining. Last operator standing. Fuck. Ronny, hvordan kan du ikke se, hvor folk er, når du bliver dræbt? Det er jo lige meget. Sekundet. Hold nu op. Hold nu op. Ronny for helvede. Og det værste er de der lorteløgne. Og værste er, hver, når man bliver dræbt, sekundet du bliver dræbt, så peger kameraet den retning du bliver dræbt fra med det samme. Så der er ikke nogen undskyldning for at sidde og sige retning er. Jeg ved ikke, hvor jeg mener. Nej, for jo, for den peger. Der er ingen, der går med suppressor jo. Så man kan se hvor skuden kommer fra. Jamen det er så dumt, mand. Det er bare fordi man ikke følger med jo. Ej. Bliver gal. Og alligevel